Hallo YouTube, Palle fra CG Ejendom her. Kender I det, at man køber et hus, man har ejet huset i et par uger, og så opdager man, at der bor nogen i kælderen. Så vi opdagede i dag, at der bor en snegl. Så det var lidt irriterende. Men det er ikke det, den her video skal handle om. Vi skal nok få den her snegl sat ud af fodretten. Men den her video, den skal handle om vores budget for i istandsættelse af vores 9. udlejningsbolig. Så nogle af tingene har vi allerede købt øh, og fået ordnet. Så blandt andet låses så får en låses Vi bruger øh, Dennis Låseservice, som ligger nede på, på, på løjland, og kan klart anbefale ham. Øh, og for sådan en omkodning og nye, loj, nye nøgler, så omkodning af to låse. Og så nye nøgler til det koster 935 kroner. Så det synes vi er meget fornuftigt, og så skal vi ikke gøre noget, at vi får justeret dørene og sådan noget, så, så det, bare, det bare kører. Og så kan man også til ikke så meget mere få, få skiftet, sådan låsen også passer med ens øh, postkasse. Og så har vi købt noget nyt gulv. Vi har jo en eller anden mani med, at når vi køber huse, så, så ligger vi laminatgulv. Så laminatgulv over det hele. Og vi har jo så fået leveret det her gulv, der er på på billedet, så vi vil prøve at lægge det her gulv, der er i midten her, så det her det vil vi lægge ude i køkkenet, og så ellers så vil vi benytte os af det samme gulv, som vi, vi plejer at lægge i, i stuen og på første sal. Men det kan godt være, at hvis det bliver en succes med det i, i køkkenet, så kan det være, at vi prøver at lægge det i et andet hus på et tidspunkt prisen for gulvet i stuen og på første sal er 3.527 kroner, og for gulvet i køkkenet er det 879 kroner. Så cirka de her 4.500 kroner for 80 kvadratmeter gulv, og det er jo til at have, mere at gøre. Så har vi underlaget. Underlaget er sådan noget fint grønt økologisk noget til 919 kroner, som faktisk er ret irriterende, fordi det smuldrer, og det støver, og det sviner, og så får man det ned i lungerne. Men men grønt og økologisk, det er det. Og så har vi købt sådan en montagesæt, fordi man kan aldrig have for mange af de her små brækker, man kan lægge ud i siden, så at ikke kommer for tæt på, på væggen, så dem har vi købt lidt flere af. Og så det her, har vi jo så købt hos Hjem og Fix, og så er der noget fragt på 598 kroner. Så i alt i materialer for at få ordnet gulvet i det her hus, har vi betalt 6.042 kroner og så det her det har vi allerede bestilt og fået leveret. Så til badeværelset, så spejlet det er ikke så hensigtsmæssigt, at det står på ved siden af håndvasken. Vi vil gerne have det op og hænge på væggen, så vi har købt sådan et ophæng til spejl, som har kostet 49 kroner. I forhold til køkkenet, jamen så går vi meget op i, at når vi skifter hvidevarer, jamen så skal det være 3 plus. Det skal være god kvalitet, det skal være lidt lækkert, det er der mange andre udlejere, der ikke gør, men det synes vi er vigtigt. Så vores køleskab har kostet 3.777 kroner. Underskabet, fordi at man har haft et en, en, en vandrør under vasken, der er lækker, Ballofix-ventilen, den var uttæt. så har man ikke gjort noget med det. Jamen så er underskabet blevet ødelagt, så vi har købt et nyt underskab i IKEA til 230 kroner. Så m selvom den er flot, så virker den ikke ordentligt, så den skal skiftes, så der har vi så budgetteret 1.500 kroner, så den har vi ikke øh, købt endnu. Så har vi kogepladen. Kogepladen den er sådan noget induktion, og vi er ikke fan af induktion, vi kan bedre lide glaskeramisk, så hvis vi har tid, så skifter vi den til en glaskeramisk kogeplade. Der havde vi heldigvis i et af de andre huse, der lå en ude i skuret, og så i en pakke, som ikke var åbnet, så det koster os så ikke noget at, at skifte den til glaskeramisk i stedet for induktion. Men i alt for køkkenet har vi budgetteret, at vi skal bruge 5.507 kroner. Så når vi så kigger på stuen, så en af de ting, vi snakker om nogle gange, det er, at man skal passe på med at, at overrenovere. Fordi hvis man nu for eksempel hiver et skab ned ad væggen, jamen så får man så det her problem, den her problematik, som vi kan se her. Så det vil sige, at nu har vi et hul, det samme kan ske nogle gange, hvis man har et skab stående et værelse, og man prøver at fjerne skabet, så, ups, så var der ikke noget gulv nedenunder skabet. Men nu tager vi det her eksempel. Hvis nu der havde hængt et skab, og vi havde fjernet skabet, jamen så står man lige pludselig med det her hul, så er man nødt til at, at fjerne alt tapeten på, på væggen, så er man nødt til at, at muligvis spartle væggen, og så skal man have en ny tapet op, og man skal male, og det bliver lige pludselig, og så den tapet, man havde det her på den her væg, passede ikke med tapeten på de andre vægge, og så lige er man nødt til at tapetere det hele, og så passer det ikke med stuen, og så skal der også nyt tapet op der til sidst, så er man ude i at totalt renovere det hele. Men i det her tilfælde med det her hus, så vidste vi godt, at vi skulle tapetere den her væg. Så vi har sat 500 kroner i budgettet til tapet, og så har vi sat til maling 700 kroner i budgettet til maling til hele huset. Så vi forventer, at vi kan male hele huset med de her cirka 30 liter maling. Så cirka 1200 kroner. Så har vi toilettet. Det er meget fancy. Der er ikke særlig mange, der har sådan et toilet af den her type. Så man kunne sige, at vi kunne godt lege det ud, fordi det er anderledes, men vi tænkte, at det var nok ikke så, så attraktivt, så, så vi vil gerne lave det lidt mere lækkert. Det bliver nok aldrig lige så lækkert som det, vi ser her op til venstre, men et eventuelt et vækendt toilet til 6.000 kroner. Det har vi ikke prøvet at installere før, men, men det kunne være ret lækkert at få, få sat et eller andet op der og få det til at se nogenlunde pænt ud. Og så ny vask og eventuelt underskab til omkring 3.000 kroner. Så tænker vi så, at det der toilet, der er i hvert fald blevet noget mere lækkert. Så det er i hvert fald noget af det, vi har budgetteret med i forhold til det. Så 9.000 kroner i alt. Så har vi en øh, varmvandsbeholder, så når vi til de ting, der er nice to do, men ikke need to do i første omgang. Så vi har en varmvandsbeholder, som øh, kører på el. Det er ikke så hensigtsmæssigt, især når man også har fjernvarme, så kan man lige godt få en varmeveksler op, eller en varmvandsbeholder med øh, varmeveksler til, til fjernvarmen. Og for den skiftet til ny, det koster ca. 6.000 kroner. Så en anden ting, det var, at vi snakkede lidt om de her elektronisk styrede termostater. Så at få en blinkslag ud og at få dem skiftet, koster ca. 500 kroner per styk. Så det vil sige, altså problematikken i det her hus, det er, at termostaterne sidder på afløbssiden. Så det vil sige, at hvis man skal have de her elektronisk styrede termostater på, og de skal virke ordentligt, og de skal kunne sidde fast, så skal de sidde på indløbssiden. Så derfor skal vi have monteret en ny ventil på indløbssiden. Og det koster cirka 500 kroner for, for begge og, og, skifte dem per stykke, så de kommer på, på indløbssiden. Så i alt 4.000 kroner for sådan 8 styk. Så termostaterne, hvis vi vælger sådan nogle Danfoss Ego, så koster de... Øh, 240 kroner, så 1.920 kroner i, i alt for at skifte 8 stykker, så i alt 5.920 kroner, og så vil blikkenslageren jo lave det hele og også kunne sætte de nye termostater på. Så der vil ikke være noget arbejde for os som sådan i det. Men det er også på, på to-do-listen for det her hus. Eh, muligvis ikke lige til at starte med, men så inden for det første år, så kunne det være ret fedt at få de her elektronisk styrede termostater på derude, fordi energimærket ikke har det så godt. Det er F. Og så har vi jo de her udgifter, som altid kommer til tænker, fuck man, Og det sker jo. Så der er jo nogle, kommer til at være nogle uforudsete udgifter og nogle andre ting, som vi ikke lige havde øh, tænkt over, at der ville komme. Og der vil vi så have sat 10.000 kroner til det. Så hvis vi kigger på vores samlede budget for, for vores 9. ejendom i forhold til renoveringen, så har vi jo så låsesmed nyt gulv, badeværelse, køkken, stue, toilet, varmvandsbeholder, elektronisk styr og termostater og 10.000 kr. til uforudsete udgifter. Så det vil sige, at vi kan forvente os ud fra det, vi har estimeret til at starte med, at vi kommer til at skulle af med 45.000 kroner for at nå det mål, vi har sat os for den her bolig. Hvis med alt går vel, det kommer det nok ikke til at gøre, men så kunne man jo sige, at der hvor er minimums, det vi skulle bruge, det er jo så de her 12.000 plus 10.000, så vi tager varmevandsbeholderen og termostaterne, og det er uforudsete fra, men så 22, så er vi nede på 22.000 i alt. Man kan sige, at vi behøver sikkert gå all in på det her toilet, vi kunne også bare købe et toilet til... 1000 kroner og smide ind, jamen så kan vi også spare 8000 kroner på toilettet ved at lade vasken være der. Så vi behøves ikke at ende op på 45.000. Der er jo forskellige steder, der vi kunne spare. Men, øh, men nu har vi i hvert fald planen, og det her det er vores budget. Og så må vi jo se, hvor vi ender henne. Synes du, at det er et godt budget, så giv videoen en, en like. Også hvis du kunne lide videoen. Hvis du er ny til videoen, så meget gerne subscribe til vores kanal. Hvis du synes... Øh, det er et godt budget. Det ligger virker meget rimeligt for at sætte hele huset i stand og få skiftet gulv i det hele, og nyt toilet, og få skiftet noget skab i i køkkenet, og nyt, nyt køleskab, og udsugning af m og keramisk kogeplader og så videre. osv. Hvis du synes, det er rimeligt, men meget gerne skriv det i kommentaren, hvis du synes, at vi bruger for mange penge, eller har nogle idéer til, hvordan vi muligvis kunne gøre det her bedre, så det er det også meget velkommen i kommentarerne. Ellers så må du bare have en rigtig dejlig.